November i København. Tusindvis af blade, og fanden han er løs i Laksigade. Men jeg er da ligeglad, og jeg gør ting, jeg tror de fleste af mine venner de vil have. For jeg danser alene rundt og nyder livet, nyder lidt jazzmusik. Har opført mig lidt flabet, fundet grydeskære ude i skabet, lavet trommesæt på køkkenbord i vores 45 dele tor. Har hygget mig i boxershorts og hjemmesko til Kind of Blue. Har fået rykkergebyr for noget jeg åbenbart ikke lige har fået betalt endnu. Har drømmen om en mening med at være her, og et kommercielt gennembrud, hvor jeg kunne leve bare af at lave CD'er. Har danset alene rundt, og har nyt livet, nyt lidt jazzmusik. Har opført mig lidt flabet, fundet grydeskære ude i skabet, lavet trommesæt på køkkenbord i vores 45 dele tor. Og jeg har følt mig frem, har set ned på Peter Fabers